Jeg synes, folk generelt skulle se at komme i sommerhumør. Jeg synes, folk generelt skulle se at komme i sommerhumør. Vi går da sådan til at sætte den nede ind, og hvad så? Hvad havde det ændret på noget som helst? Jeg synes, folk generelt skulle se at komme i sommerhumør. Jeg synes, folk generelt skulle se at komme i sommerhumør. Vi kunne da sandsynligvis sætte den nede ind, og hvad så?